lave. Var det en sektion, der kom bagefter? Jeg tænkte, vi sker det godt. Okay. Set the world on fire! Det var sgu fedt. Sådan. Og bare se vægryggen, der bare landet, mand. Og skyen. Det er næsten som, at Nej, jeg tror bare, det er ret. Jeg tror sgu helt over med. Ja, det hele er nede. Det er bare ikke helt perfekt nede. Det er også her på de rydde områder, ikke? Nå. Det var vist det. Skal jeg lige at skyde? Det er jo sgu en mand, jeg stopper video. Ja, Så skal vi med det. Og så tager folk hjem igen. Det der, man så vi gjorde folk skride. Ja, det var fedt. Det ser man ikke hver dag. vi er ikke så mange hold nu, så det er noget. Jeg har lyst til at se mere. Ej, var der mange mennesker? Prøv lige at se dernede ved broen. Holy shit, man. Nu har jeg festivalkalder med det. Ja, det var helt fyldt, da jeg så på news. Og... Ja, det er sindssygt, man. Ja, men de skal ikke komme. Jamen, ja, det er godt. Vi kommer sgu alligevel. Dansk mentalitet. Fuldstændig. Jeg tror, du kunne sige, at vi smider en atombombe, vi skal have en dækning, så står alle med kamera. Ja, Det er noget en røgskud. det vil jeg. Kommer sgu da lige. Ja, ikke? One does not simply walk into one off. Nej. Nå, jeg stopper den her.